Ej, det gør vi i takt. Vi har egentlig tænkt os at lave en vlog over de næste to dage. Bare for at lave sådan et indblik i vores liv. Ja, en normal weekend med os. Og altså, vi har sådan lidt planer, ikke super mange planer. Nej, larmet det her, der gør det. Men vi tænkte bare, at vi lige vil starte nu, fordi vi går lige og pakker til et shoot, vi skal på i morgen, som vi selvfølgelig måske ikke lige kan filme så meget på. Men vi har tænkt os at filme sådan resten af dagen, og så det er søndag også og sådan noget. Vi er egentlig lige blevet klippet i dag også, det er derfor, det er sådan yeah. Short, hvis man kan. Lidt frizzy, hvis man kan se det. Så vi ses egentlig bare i morgen, når der nok sker noget lidt mere spændende. Eller i morgen tidlig, hvor vi er ved at dø, fordi det er så tidligt. Bare en lidt oplevelse. Vi ses, når vi ligner skrald. Vi er lige nu på shoot. Vi har lige ved et blokhus ude i sådan en klitter. Strand. Og det er lidt koldt. Og en bichin galt. Vi har en tysk fotograf. Ja. Vi snakker engelsk, så ikke tysk. Og det er med briller. Ja, brillemærke. Og vi har lige lavet et quick outfit change in the car. Så det var super. Vi er færdige med shootet nu. Vi har lige fået en masse knoppers af ham. Mega cute. Hvordan? Og som I kan se, så har vi stadig vores makeup på, som vi selv har lagt for første gang på shoot. Han sagde, at vi kun skulle have sådan noget på huden, og vi skulle ikke have andet på, hvis vi ikke har mascara eller noget som helst. Og så lidt sådan bronzer på vores øjenlåg har vi puttet på. Han var sådan, what do you recommend? Og så var vi sådan, Det var i hvert fald vellykket. Ja, og vi har fundet, at vi kan godt bære briller måske. Ja. Men det var sådan nogle lidt crazy briller. Det var sådan nogle store orange og lilla havde jeg også på. Det bliver spændende at se. For et magazine. Nu der skal vi ned og hente noget sushi. Fra Sushi Mania, gætter jeg på. Det gætter jeg også på. Ja, det får vi lige ved i vores øresnegle, der er det. Jo, Sil skal også. Sil, vlogger du lige nu? Okay, hej. Der var jeg ved det. Ja, men Sil er virkelig grim. Jeg sidder lige og laver ventiladervering. Det er virkelig en dårlig mængde med sådan en vink. Okay, wow. Så vil du sige hej til vores vlog? Vink. Okay, jeg prøvede også lige at sidde og lave matematik, men mit mabel fuckede, så jeg gider ikke lave den. Altså. Lige nu skal jeg tage og pakke nogle gaver ind, nogle kalendergaver til Julie, fordi at mig og Julie er simpelthen så wholesome, at vi har lavet gaver til hinanden i løbet af sådan december måned, så får vi sådan en gave hver tredje dag, tror jeg. Okay, det her er den bedste betaling, det er blevet til, fordi at jeg prøver sådan at sætte den, så man ikke kan se alt mit rod. Det er lidt svært. Min gaver er her i... der kan man allerede høre det, det er det. Men ja, jeg viser den jo så ikke, fordi at hvis Julie hun skulle se den her video. Så, og det her, det er gavepapiret, jeg ved ikke, hvor det er købt, sikkert i sådan nogle sådan grene. Putte guld på nogle af dem, og så putte jeg sådan noget grønt bånd på nogle af dem, fordi, ja, Julie har lavet dem pæne, og altså, vi har altid en konkurrence med, at lave de pæneste, og jeg kan mærke, at i år, der bliver min grimmest, så jeg vil lige prøve at dresse lidt op med det her bånd, tænker jeg. Det må godt komme ind nu. Okay, nu ligger der oh my god. Det kommer til at gå ind, mens jeg pakker hendes gaver ind. Stupid girl. No guys, jeg skal se, om øring bliver. Hey. Okay, jeg er lige færdig med at pakke gaver ind for nu, fordi at jeg mangler nemlig kun én gave, fordi jeg kun har 7. Så jeg ved ikke lige, hvad det skal være, men et eller andet godt i hvert fald. Hallo. Så i dag er det faktisk fredag. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid siden det var, vi filmede sidst. Nu er bare lige i gang med at kulde sit hår til gala. Det skal jeg også gøre lige om lidt. Ja. Forresten, ja, vi gør os klar til gala nu. Ja. Hun har sagt det lige. Så ja, det tænkte vi bare, at det var ret hyggeligt. Så filmer vi os lige vores venindes kjoler, måske nogle af dem.
Og vores egen kjoler, of course. Ja, og vores negle og sådan lidt, fordi ja. Vi er også klar til gala. Og vi glæder os så meget, fordi vi gik jo glip af gala sidste år på grund af corona. Så. Nu har jeg lige fået noget spise, og jeg lavede negle i går, lyserød. Så min kjole den er sådan lyseblå. Den er lige her. Den er sådan lyseblå, men lyserød ting, jeg passede til. Og nu skal jeg til at krølle hår. Mathilde er lige blevet færdig med at krølle hår. Og så skal vi bare lagt makeup, og det er virkelig lortelys. Jeg ser helt orange ud, men det er altså bare mit lys her på min værelse. Det er jeg ikke, I swear. ja, og jeg har jo som sagt lige krøllet mit hår. Mine negle ser sådan her ud. Jeg lavede dem lige for i går. Sådan der. De blev ikke sådan helt jævne, men det er lige meget. Og vi har også taget lidt selvbrunner på. Hvis vi ser lidt brunere, bare... Altså, det ved jeg ikke, om man kan se, men altså... Ja. Jeg har krøllet mit hår nu. It got curls now. Okay. Jeg kan lige prøve at vise det. Er klar? Her. Rundt her. Og de er meget sådan tight lige nu. Jeg skal bare lige have rigtet dem ud. Men jeg holder dem lige sådan her, sådan at de sætter sig, og så falder de ikke så hurtigt ud. Jeg tror, vi har lidt tid nu. Vi skal til forfest kl. 5. Det er klokken. Okay, klokken er 20:04, så vi har lidt over en time. Ja. Så det er bare super. Ja, vi har faktisk en time, kan vi køre til. Det ser super frisk ud. Vi fik også lige pludselig lidt travlt, for der er kun sådan 45 minutter til, at vi skal køre. Jeg er ikke rigtig lige glemt, hvor klar jeg er. Vi har ikke engang testet sådan... Vi skal jo danse langs shit, det er jo gala. Jeg har ikke engang testet, om jeg sådan kan gå i mine sko overhovedet. Jeg har haft en post med konfirmation, godt nok. Jeg har haft en post sådan en gang. Makeup done! Ja, vi har lavet vores makeup nu. To cirka 5 minutter. Jeg har ikke noget på min anden. Nej, jeg havde. Skal vi se? Pretty. Woo. Så, nej det tænker jeg ikke. Jeg tænker bare lige, at vi siger farvel til den her. Yes, nu har vi fået vores tøj på. Men jeg kan se det. Vi kan den her, vi kan. Oh my god. Så lader vi sådan her. Vi er klar til at gå. Jeg har fået min øring på. De er fra Mønsten. Køb dem. Der er så meget farveforskel, jeg kan slet ikke. Julie, jeg prøver selv at bruge dig. Jeg vil gerne lige sige det. Det skal du til med. Helleby er rødhåret. Det er bare det. Det skal du ikke til med. På telefonen. Hvad er det? Nej, ikke op på min værelse. På deres værelse. This is my dress. Back. Oh my god, det er lidt travlt.